Hej, mit navn det er Magnus Jørgensen. Jeg hedder Marius Grundstik. Jeg er 12 år gammel. Jeg er 11 år gammel. Ja, og her i aftes, der lavede vi sådan en YouTube-kanal, som der hedder Marius og Valde. Nej, VM. Jo, VM-kanalen. Ja, skab, ja. Så hvis I ville byde os en velkommen, så vil vi også byde jer velkommen til vores nye VM-kanal. Håber I kommer til at koste om den og sådan. Ikke nogen dislikes. Nej, så det er lidt nederen at få. Men det var godt. Ja, hvad handler vores program egentlig sådan helt nøjagtigt om? Ja, det er lidt forskelligt. Det kan godt være, at jeg lægger lidt gamer-videoer ud, men sådan er det jo. Ja, jeg er lidt af vores eget Harlem Shake, ikke? Jo. Det kan være, at I kan skrive et eller andet om en eller anden dans, vi kan lave. Eller I kan få vores telefonnummer. Nej, kom hvis I søde piger, ikke? Og det må sgu da gerne være. Er du ser? Ja. Ja, I kan skrive sådan nogle spørgsmål til os, som I kan gøre, for eksempel tømme en dåse flødeskum på et halvt minut. Det er meget klamt, synes jeg, og det skal I ikke gøre. Jo, gør det. Jeg gør det. Nej. Gør det for en 10'er. Nej, jeg gør det for en 5'er. Nej, jeg gør det faktisk ikke for noget. Det er meget klart. Gør det for 5'er. Så se her. Ej. Håber I får meget flere. Sygt spil, mand. Gamer-videoer skal du lægge ud. Hook on my friend. Så håber I vil godt imod os. Ses. Hej. Ja. Hej.